når jeg kommer hjem, så tænker jeg lidt over dagen, og så kommer jeg i tanke om, at jeg har faktisk slet ikke sagt noget hele dagen. Og at der heller ikke var nogen, der var kommet til mig og spurgt om noget, eller sagt godmorgen eller farvel. Så det kunne godt give den her følelse af usynlighed. Mit navn det er Signe. Jeg er 27 år. Det var først, da jeg startede gymnasiet, at jeg følte mig lidt udenfor. Det var tre meget lange år i klassen, hvor at jeg satte mig ved siden af nogle af de andre. Det endte tit med, at de flyttede sig for at sidde ved siden af nogle af deres venner, så jeg hverken havde en sidekammerat på den ene eller den anden side. Jeg prøvede ligesom at skjule for alle, at jeg ikke rigtig havde nogen venner. Også mine forældre. Da jeg så først valgte at fortælle dem det, så hjalp de mig også med at komme videre og få noget hjælp. Jeg kom til at snakke med en psykolog, som foreslog mig ventilen. Og det er sådan et sted, hvor unge, der føler sig ensomme, kunne komme og bare hænge ud med nogle af de andre. Hygge og lære sådan at smalltalke med hinanden, som mange af os måske synes var også svært. Mig inklusiv. Det er stadig noget, jeg arbejder på, men jeg er blevet meget bedre. Det vi sådan generelt bare kan blive bedre til, det er de her små ting. Egentlig bare at sige godmorgen, når vi møder ind. Sørg for, at der er plads til en ekstra rundt om bordet, sætte en stol ekstra ind. Spørg om andre vil med, når man går nogen steder hen i en gruppe. Sørg for at hele tiden være alle med. Det er jeg selv blevet meget mere sådan bevidst om. Ja, nok fordi jeg selv har prøvet at være på den anden side. Selvom jeg var kommet i den her kasse med, at jeg var den stille pige, så kan jeg godt komme ud af den igen. Det er det her label, jeg tager på mig sådan resten af mit liv.